Andreas, så skal du ud af din seng og på toilettet. Ja. Så jeg kører lige sengen ned her. Og så putter jeg lige sådan nogle glidestykker under dig, så du kan komme ud. Sådan der. Hvis du lige løfter dit ben, og det andet ben. Sådan der. Det er godt. Så kører jeg lige hovedgaden op, så du kommer op og sidde. Sådan der. Så tager vi lige fat her. Og så trækker jeg.